jeg var lige fyldt 12 år, der havde lånt mig og min veninde en hest, og så, jeg kan ikke rigtig huske så meget, men jeg faldt i hvert fald af den her hest, og så faldt jeg i koma med det samme. Efter min hjerneskade har jeg fået epilepsi, og jeg var lam i hele højre side. Og jeg kunne ikke tale, jeg kunne ikke spise, jeg kunne ikke gå, jeg kunne ingenting. Så jeg skulle starte helt forfra med alting. I starten, da jeg kom med hovedhuset til optagelsessamtale, der synes jeg ikke rigtig, det virkede så svært og sådan noget. Så tænkte jeg lidt, det var bare dagligdags ting, man laver og sådan noget. Og hvad skal det hjælpe? Men jeg blev så enig om at starte herinde, fordi det ville også være meget godt at have noget at stå op til. Det er lige meget, om det så er lette ting, man laver, eller lidt svære ting, så finder man alligevel mere ud af sig selv og ved, hvad man kan klare. At komme i hovedhuset, det betyder nok, at man får det bedre socialt, og sådan ligesom får snakket med nogle mennesker, der også ved, hvordan man har det. Og ja, bare kan sige fra, hvis ikke man kan noget. Man skal ikke være bange for, at der er en eller anden, der går og tænker, hun er godt nok dum, fordi hun ikke lige kan det der, eller et eller andet. Og så også bare have noget at stå op til, og søde mennesker at komme ind og være sammen med. Min helt store drøm, altså, engang var den jo at starte et studeri selv, men det kommer jeg nok aldrig til, så nu vil jeg gerne være mekaniker. Og det går jeg efter nu. Og skal ud og prøve det her på mandag. Så det bliver spændende. Og så kan man jo også altid lave sin egen bil. Hvem kunne ikke få brug for det?